den skal ned til de andre motor. Et eller andet sted der. Pratt & Whitney, den godt. Nej, den skal ikke lige foran den der. Rolls Royce Trent. Jeg ved ikke, man skal i hvert fald lige finde det der, hvor motoren står. Få lidt ganske krop ned der. Det er så 10. 11. 12. Ja, de står længere fremme. 12, 13. Står her sidder 14, står af de der motorlæb, skal de finde ud af et eller andet sted. Hvor den skal ind. Har skrevet, at de der andre to er kommet ind. Så måske det den der åndssvagt motor. Når putten efter det der e-tops. Nej, den er jo flyttet. Den der e-tops. Står ikke mere der. Så den der, den der så, den skal lige flyttes. E-tops og flyt den, og så lige strege den ud. Nej, det er den der. Så nogle står, og den der e-tops står ikke mere på den der side der. Den er flyttet herned. Sammen med de andre motoren står herned. 333, så den skal lige streges ud der. Det er derfor, jeg ikke kan finde den. Så den kommer ned foran der. Nej, der er sådan tre. Kender du lige rykken? Der er tre. Tre General Electric G90. Så den der rykker vi den foran den der CFM. Og den har en kæmpe lang mærkenavn. Så må jeg lige flytte de der papirer her. Og den hedder GT RGTX V. Nej, 35 VS Caveri. Det er en engelsk jetmotor med en masse gode tekst i. Så den rører derned efter den der. Så det så står det der motor der, de står samlet stadigvæk, så er det faktisk. Så de er opdateret også lige. Jeg har kun rundt i dåser og en mulighed. Så hvad det så? Det så sidder lige her. 0 til 9 her. 0 til 9 og 10 er 14. Så 14, og så 15, 17, noget der til, 18,
hvis vi nåede til 19, vil udfylde side 19 og 21, hvor er der der? Så kan vi lige lægge blående kig, det skulle være i orden nu. Så de er på, alle de der er på list. Alle de på list. Så nu er videoen splittet, men lige fortsæt, vi holder lige to dele den her video. Så jeg har det der krakskort, jeg bruger til at skrive på. Nej, så de er skrevet ned, de er meget åbent mere der nu. Så de er kommet ind. Det er de der jetmotorfirma, de her op i den ende. Så er der et par motor åben, så den der Safran. Pratt & Whitney, så er der et par enkelte motor åben. Rolls Royce. Den har jeg lavet video om. Den der etiske motor der. Så de der tre, og så er der også. Er der et par gamle bombefly. Som jeg også skal have læst, og så starter den her fra bagfra, starter med alle de der gamle jærfly. Og så sæt nummer 2, de er også skrevet ned. Så de her er skrevet ned, de her. Så vi nåede hertil. Jeg har skrevet den der Zoom Client, så er det bare med, at der er mange flere åbne. Der er mere flere åbne her. Den der, den fortsætter op til højre, så man kan ikke skrive det hele ned. Så tænk på at læse den her for sjov skyld måske. Så må du så lige tage, når det er skrevet ned, så er det faktisk skrevet ned alle sammen. Når min computer crasher, jeg kan åbne igen i dag. Så må jeg gerne lige gøre det i løbet af de næste par dage, lige få det åbnet. Så jeg skal bare lægge og skrive ned, jeg behøver så ikke optage på video. Yes, Danair, det er ikke noget Danmark. Jeg kan ikke huske, hvor det er noget med. Jeg kan ikke huske lige, hvorfor jeg har åbnet Danair. Det er noget gammelt. Det er så meget. Det er et gammelt flyselskab. Det er et gammelt britisk. Nej, de havde sådan nogle gamle. Comet. Nej, de har sådan nogle gamle airliner. Det er nok det, jeg kom ind på. De har sådan nogle gamle historiske fly. Jeg kan ikke huske, hvorfor jeg har valgt det. Nej, hvorfor jeg har det gamle flyselskab. Nej, det er sådan, jeg finder det. For eksempel så læser jeg det her fly, for eksempel. Som selv det her propelfly kender jeg ikke, så åbner jeg det der. Sådan et propelfly. Det er sådan nogle, jeg finder, Markus, det er så et fransk propelfly. 110. Det kommer fra en 60. Så vil vi prøve at åbne en 60. Står der nok mere? Nej, den er heller ikke. Den har jeg set, det ligner en, der hedder Garp Nomad.
Men det er måske den. Gaf Nomads. Nej, Gaf Nomad, det er en anden. Så. På en dag, der hedder Gaf Nomads. Kan du huske, jeg havde sådan et Microsoft Flight med GAF. Altså GAF. GAF Nomads. Det er en australsk fly. Så den har jeg fløjet meget rundt med i fly. Så kan jeg godt huske. Fugl har jeg fløjet meget rundt med. Så den kan vi også læse om. Nej, vi har det der Flying Doctors. Den har vi faktisk senere i måske rykken hen. Vi har den der. Så det ved jeg ikke, om jeg skulle læse. Og det, der er næsten ikke noget tekst på, så der er altså ikke meget sjovt ved at læse. Der er ikke rigtig noget tekst på. Så noget hertil. Den der, nej, hvad den der. Vi har de der Flying Doctors. Vi kan lige prøve at kopiere. Altså de der Flying Doctors i Australien. Er der nede? Der er den. Så det var der give nogle putten ind her, måske. Det er ikke sikkert, det er ikke sikkert, de bruger det der fly, men det er i hvert fald et australsk fly. Og hvis vi lukker den ned der. Det er en grønlandsk kolossu. Nej, det er en grønland, det der, hvis man skal flyve fra Island over til den første lufthavn, man møder. Når man flyver på Island. Hvis man kommer i sådan et Cessna-fly, så skal man lande her og tanke op. Men det kræver, at man har noget betalingskort med nogle penge på. Kulusuk. Jeg ved ikke, hvis man lander sådan et sted, man ikke har penge til benzin, så tror jeg ikke, man kommer videre. Det koster jo mange, det koster 10.000 at tanke op eller sådan. Så kommer man ikke videre, tror jeg. Så står man der. Kulusuk. Så, men jeg vil lige lægge. Jeg kunne fortsætte lige starte med at slippe op. Men videoen, vi har ikke mere tid nu. Jeg vil lige starte med at uploade det her. Så vil jeg skrive videre.